Danskerne er blevet et historieløst folkefærd. Se på dem. De har sovet i timen, og ingen anelse om, hvorfor deres samfund ser ud, som det gør i dag. Og du er sikkert ikke et hak bedre. I den sorte skole er det tilbage på skolebænken, og jeg skal personligt sørge for, at I aldrig glemmer Danmarks historiens vigtigste begivenheder. Dagens lektie, da Danmark blev Danmark. I denne lektion skal vi se på de begivenheder og de udviklinger, som har gjort os til det folk, vi er i dag. Det er fortællingen om alt det, der gør os til danskere, landet og sproget. Og selvfølgelig vores gamle institutioner og vores kære flag. I skal da også lære om vores stolte traditioner for mad og drikke. Men hvor skal vi starte denne lektion i danskhedens historie? Lad os starte med der, hvor vi bor. Landet Danmark. Fortidens store ismasser har formet Danmark til et majestætisk landskab. Ja, det var bedre. De første mennesker, der kommer til landet, jagter urskovens vilde dyr og fiskene i vores farvande. Landbrugets teknologi og de tamme dyr er importeret udefra. Og med disse redskaber former stenalderbønderne landskabet. Og vikingekongerne forener danerne og de danske øer ved at kontrollere havene med deres vikingeskibe. Senere forbinder færgerne landet. Og i dag er det broerne. Men vi er selvfølgelig ikke bare danskere på grund af vores land. Vi har jo også sproget. Okay, super. Godt. Vi ses. Dansk er en del af den germanske sprogfamilie, som har spredt sig til store dele af verden gennem historiens mange erobringer, folkevandringer og immigrationer. Dansk er tættest beslægtet med de andre nordiske sprog. Hvad sagde du? Men det kan nu være svært at forstå, hvad de siger i den anden ende af vores land. Han er ved at gå klar, og det at kunne komme ud over vandet og sætte og pilke en lille tos, det er et navn, det er bag. Dansk er blevet beriget med mange udenlandske ord gennem tiden. Mest af alt har tysk bidraget til vores ordforråd med ord som krig, handel, magt og bukser. Og i 1700-tallet er fransk på mode, så vi lærer at sige genere. Nervøs og trist, også glimrende ord. Op mod vores tid er engelsk eller amerikansk blevet populært. Stay because I'm stuck on you. I'm gonna run. Vore tidligste konger holder sig nu til det danske sprog, når der skal mejses på sten eller underskrives traktater. Det kære kongehus kan føre dets historie tilbage til Gorm den Gamle. Men vi er dog blevet nødt til at søge grundigt i udlandet for at finde slægtninge, der kunne overtage posten, når kongerne engang imellem havde svært ved selv at producere arvinger. Først måtte vi hive oldenborgerne ind, og siden glyksborgerne. De kære konger har længe stor indflydelse på landets historie. Nogle styrker riget, mens andre taber det hele på gulvet. Efter enevældens afskaffelse i 1848, hvor regentens magt forsvinder, beholder vi kongehuset som samlingspunkt i lyst og nød. Og vi kan i hvert fald takke kongerne for Dannebrog.
Om flaget dalede ned fra himlen dengang i 1200-tallet eller ej, så er det de danske konger, som først begynder at benytte det rød-hvide flag som personligt banner. Først i midten af 1800-tallet får danskerne lov til at bruge kongens flag, og i dag benytter vi det jo flittigt i alle mulige sammenhænge. Nå, ja, selvfølgelig. Det er danskerne også gode til. Hygge og fest. Danskerne har holdt af øl siden tidernes morgen. Så meget, at bronzealderens mennesker bliver begravet med deres øl. Og vikingerne drikker, inden de drager på tugt. Og efter. I middelalderen er det ligefrem livsnødvendigt at drikke øl for at undgå det udrikkelige vand i byens brønde. I midten af 1800-tallet kommer der for alvor skub i produktionen, da ølbrygningen bliver industrialiseret, og danskerne begynder snart at eksportere deres øl. Men til al den drikken hører også mad. Svinekød er det, danskerne spiser mest af den dag i dag, men sådan har det ikke altid været. Svinekødet eller flæsket er i middelalderen det fine kød, og man spiser mere fisk, får og lammekød, når man ikke spiser grød og vælling. Men der sker for alvor en ændring i danskernes kostvaner, da kornproduktionen bliver en dårlig forretning i midten af 1800-tallet. For det udenlandske korn bliver konkurrencedygtigt med det danske, og man opdager, at svinekød og mejeriproduktioner er en meget bedre forretning. Både udlandet og ganske almindelige danskere får derfor større mulighed for at smage på danske flæsk og smør. Det vil sige, englænderne får som regel det bedste svinekød, mens danskerne lærer at udnytte indmaden, som vi for eksempel kan få leverpostej ud af. Også kartoflen dukker op i det danske køkken. Før 1800-tallet spiser man ikke kartoflen, men bruger den til puder. Og hvad med smørbrødet? Er der noget mere dansk? Jo, de travlt arbejdende arbejdere i industrialiseringens tid har ikke tid til at komme hjem og spise. Næ, man tager madpakke med. Madpakkens klap sammen fik et gastronomisk løft i de finere kredse og bliver til smørbrødet. Mm. Men hvor var vi nu? Jo, i de sidste 100 år er det gået stærkt med danskernes madvaner. Pølsevognen ruller over grænsen fra Tyskland i 1920'erne og bliver et normalt syn i de danske byer, og siden er alverdens mad kommet til gadebilledet og til spisebordet. Ja, ja, en anden ting, der præger det danske bybillede, er alle cyklerne. De første cykler fik øgenavnet Velte Peter. Ja, det er jo nemt at forestille sig, hvorfor den hedder det. Cyklen bliver overordentlig populær herhjemme. Danmark er lille og flat, så det er jo nemt at cykle rundt. Det var vist historien om, hvordan Danmark blev Danmark. Jo, Danmarks historie er i sig selv også meget dansk. Vi spejler os i vikingerne, i fortidens heltedåde og vores nationale traumer og traditioner, vi har gjort til vores egne. Farvel.